Hej YouTube, og velkommen tilbage til YouTube af PewDiePie. I dag har vi været ude i Harald Nyborg og fået købt lidt krudt. Så vi har købt en pakke Stevens Klint, en pakke Grand Cru XO og 2 pakker Hexø med 2 stykker svær. Starter lige her med at åbne. Åbne kniven. Sådan der. Så skal vi have skop her, så vi kan komme ind til selve raketterne. Så det er Stevens Klint, vi gerne vil åbne her. Her ligger der så 12 små raketter. De skulle rimelig fine. Vi prøver at tage en af dem op. De er ikke særlig store, men Stevens Klint er jo kendt for at være gode. Stevens Klint 5. Vi har fat i her. – 27,8 gram er der i dem, og det er der i alle sammen. Her er der. Så dem tager vi lige her alle sammen og stiller op herovre med mine andre raketter herovre. Ja. Så det er sådan set det sidste krudt, jeg skal ud og hente i år. Udover at jeg skal lige ud i Royal lige en smut og hente de der gratis, det der bomber jeg vandt i Royal spil ting. Så ellers ja, så har det været rimelig meget krudt. Min raketter står der. Så lad os få smidt den her kasse væk og komme ned til Grand Cru XO. Så tager vi kniven. Vi skifter lige hånd. Sådan der. Her den. Og her. Så vi kan komme til. Så. Den der. Så ser vi sgu lige, hvordan det står til hernede. For vi skulle lige åbne her. Lægger vi lige kniven der. Ja, for fanden. Sorry. Det er lige læst i råd her. Vigtigt at overholde. Ja. Så kan vi se her. Vi får nogle de små og det er sgu da alle sammen de små, man får 10 små og sådan 8 store raketter med. De små hedder Chablis. Så sådan noget. De er rimelig små. Og vi kan lige se her, hvordan mange gram krudt. Der er 21,8 gram krudt i sådan en. Så lige få taget alle de raketter op hernede, så vi kan komme ned til de store hernede. Kan lige stille dem her, så vi kommer ned til. Kan lige tage nogle af de her små op. Der er virkelig mange her. Ja. Der er 10 der. Så har vi de store her. Macon eller Macoon eller sådan noget, hvad de hedder. De er pænt store, eller de er sådan en fin størrelse. Der er 28,8 gram krudt i. Så det skulle fint nok være sådan en Macoon raket her. Og dem er der selvfølgelig 8 stykker med af. De er også rimelig pæne, de laver sådan noget fin cracking.
Den er måske lige alle sammen på hovedet her. Så. Ja, stil. Kom de 2 mere. Og så vi ikke mange raketter. Der skulle gerne være 18 raketter her. Sådan der. Så det første lige lægge mærke til, det er et smadret bomber. Jeg håber stadig det virker. Men dem skulle der gerne være 4 af med. Vi kan lige starte her, så følger der sådan nogle møllerfontæner med. Hæderfontæne, som sagt. Så der er 84,7 gram krudt i sådan en. Og dem følger der så 3 af med. Vi stiller op her. Så følger der 2 sådan små 16 skuds batterier med her. De skulle godt store. Det hedder reserve. Og der er 60,99 gram krudt i det batteri. Og det andet, det hedder Classico. Og der er 43,5 gram krudt i det. De er ikke ret store. Så bare her. Så følger der 4 stykker af med. De er mindre end Fatamorgana. De hedder Nevada eller sådan noget. Står der. Der er 5 skud i, og der er 32 gram krudt i. Stiller mig her om nu. Har vi et 7-skuds batteri. Brunello hedder det. Der er 95,5 gram krudt i det. Pænt stor kaliber, vil jeg sige. Så har vi et Molin Diduhart 9-skuds batteri med 71 gram krudt i. Så lad os da få smidt den her kasse væk. Og så har vi fået købt 2 pakker ægsyler. Biotar med prop. Så lad os lige få åbnet dem. På den. Se der. Nå, der skulle jeg vende omvendt. Men det er de gode med prop. Så der var noget at fyre af. Man kan krudt i sådan en. Der er lige præcis 1 gram krudt i sådan en. Og dem har vi 2 kasser i, der er 200 hver. Så det er de gamle klassiske ægsyl. Men det her, det bliver nok overall mit krudt 2015 til 2016. Men vi ses på med nogle tests, så